Jo, allesammen, det har man her, og i dag så er det den 7. december, og i dag så er der sket nogle forskellige ting. For det første så har jeg bestilt en Genki Con billet, og hvis I kender til Genki Con, så er det en convention for anime fans, manga fans, cosplayers, spilleentusiaster, og hvor de så bare spiller spil, har det hyggeligt, har det sjovt, og ja, der sælges også forskellige ting, og der er også cosplay shows. Eller det havde jeg sikkert sagt, men jeg måtte spille retrospil og sådan noget, så det er mega fedt. Men faktisk er det også min første convention, som jeg er med til, og det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at foregå. Og hvis I gerne vil høre mere omkring GenkiCon, så kan I tjekke genki.dk, eller så kommer der en link ned i beskrivelsen, som I kan klikke på. Og det fede det er jo, at grunden til, at det er min første con faktisk, det er fordi, at alle de andre cons, der er i Danmark, de er midt i semestrene, og dem havde jeg ikke tid til at tage med til. Men den her Genki Con 2014, den kommer til at være fra den 1. august til den 3. august. Og det er jo mega fedt, det passer midt i ferien, og det er rigtig godt. Og faktisk så er det også efter min bachelor, som jeg forhåbentlig består, så det er en god måde at fejre det på. Så det bliver mega fedt. Der bliver måske et problem med transporten, fordi jeg skal helt ned til Farum, som ligger i Sjælland, omkring København. Så det bliver lidt svært at tage derover sådan på en eller anden sådan, envejsmæssigt måde. Men nu ser vi, hvordan det kommer til at foregå. Ellers så var jeg, at jeg faktisk har været med til en Athene live konkurrence, hvor man skulle lave sådan et selfie pose for Movember, og så var det, at den bedste mustache, eller den bedste person, som havde lavet selfie foto, han vandt, og han vandt nogle racer gear og sådan noget der, og den person er mig, tilfældigvis, og det er mega fedt, altså, det var faktisk en af mine andre venner, han havde lagt det, han retweetede den, og så var det, at han fulgte med umiddelbart, og det var jo mega fedt, og så fik jeg at vide, at jeg vandt, og det var... Det havde jeg slet ikke regnet med, at jeg ville vinde, altså det er ret sjovt, det er ret sjovt. Og hvis I kender til Athene, han er en person, som bruger alt sin tid på at hjælpe børnene i Afrika, hvor folk kan donere til ham, hvor alle pengene går ubeskåret 100% til velgørende formål, hvor de støtter det 100% til børnene i Afrika. Og det er mega fedt. Han bruger virkelig sin tid til det, og han er virkelig entusiastisk, og han er virkelig, ja, han går virkelig meget op i det, og det synes jeg er mega fedt at se fra ham. Han giver god underholdning, han er rigtig flink, og han er mega nice at se. Og den måde, han ligesom prøver at styrke ligesom folket på os og sige, hey, der er så problemer her, og det synes jeg, at vi burde tage op og sådan noget der. Og det synes jeg, det er mega fedt. Han siger jo, at han er the best gamer in the world, han prøver at virke troll-agtigt, men den måde, han prøver at spille det på, det er mega fedt, og han er en mega stor inspiration til mange folk derude, især også til mig. Så, hvis I ikke kender ham, så tjek ham ud. Og en anden ting, det er også, at hvis I donerer til ham faktisk, så er det, de penge, I donerer til ham, de bliver konverteret til point, som I så kan bruge på at købe spil, ved hjælp af de point selvfølgelig. Og det gør man ved hjælp af Gaming for Good, og det synes jeg, I burde tjekke ud, som er mega fedt. Og ellers så er der en anden ting faktisk, jeg gerne vil snakke mere om. Men det tror jeg faktisk, jeg vil vente til i morgens video. Så ja, yeah. Så siger vi ses til næste gang.